Vinderne er tre ualmindeligt glade piger, kan jeg så sige. De kommer fra Handelsgymnasiet i Odense, og de har fået en idé, som de kalder Constant Crew. Og hvad det går ud på, ja, Frederikke, du fortalte det lige før, du kan lige gentage. Hvad er det, I har lavet? Vi har lavet et produkt, vi kalder MECO, en forkortelse af medicinbuller. Og MECO er en køleenhed, udformet som en rygsæk, drevet af solceller til transport af medicin. Fordi vi ønsker at udrydde medicinspild og sygdom i den tredje verden. Altså, hvad er det, der går gennem derude? Er det for varmt, og det kan ikke holdes koldt? Ja, det bliver nemlig for varmt, og der kommer svingninger i temperaturen, og derfor kan medicinen ikke holdes nedkølet. Sofie Madsen, hvor kommer sådan en idé fra? Hvordan sætter sådan tre unge piger sådan her? Det er lige det, vi skal lave. Vi startede med at have ambitioner om, at vi gerne ville bedre liv, og vi ville også gerne være miljøvenlige, og så tænkte vi, hvordan finder vi ud af noget om det. Så vi kontaktede Læger uden Grænser og spurgte, hvad er jeres største problem? Og de kom frem med, at det var medicinspild, og så kom vi stille og roligt i gang med den idé her. Og så står jeg her lige pludselig. Hvordan havde det, da I var blevet blandt de 12, der skulle være med? Altså, vi synes jo, det var helt vildt fedt, og ja, jeg ved ikke, om vi havde regnet med det, det havde vi nok ikke. Så det er jo bare vildt lækkert. Camilla, du er den tredje, der er med i det her projekt. Ja. Du ser også glad ud. Det havde I ikke forventet det hjemme? Nej, det havde vi ikke, men vi tror også på de værdier, som vores virksomhed står for. Så. Nu vinder I det her, og nu vinder I selvfølgelig også Danmarksmesterskabet, og I skal selvfølgelig også vinde Europamesterskabet. Og når I engang bliver færdige med Handelsgymnasiet, er det så jeres levevej frem med det her? Det kan du regne med, det er. Det er du sikker på? Ja. Hvad er der ret, Frederikke? Det er du også sikker på? Det er jeg. Ja, vi fik jo også at vide derinde, at det her det var noget, man tror på. Det gør vi, og det bliver det også. Det bliver stort. Det bliver stort? Ja. Og I er sikker på, at vi vinder Danmarksmesterskabet også? Ja. Held og lykke med det. Tusind tak.